Velkommen til påskegudstjeneste i Tirsted Kirke. Desværre må vi holde gudstjenesten uden menighed, men heldigvis, ja gudskelov, ikke uden påske, glæde og opstandelses fryd. Vi håber, at I vil finde gudstjenesten opbyggelig og synge med på salmerne. Lad os alle bede. Herre, jeg er kommet ind i dette dit hus for at høre, hvad du Gud Fader min skaber, du Herre Jesus min frelser, du gode Helligånd i liv og død min trøstermand, vil tale til mig. Herre, oplad nu således ved din Helligånd for Jesu Kristi skyld mit hjerte, at jeg af dit ord kan lære, at sørge over mine synder og at tro i liv og død på Jesus. Og hver dag forbedre mig i et helligt liv og levned. Det hører og bønhører Gud ved Jesus Kristus. Amen. Vi vil nu synge salme 227, som den gyldne sol frembryder. Trøst derinde.
Med jer. Og Herren være med dig. Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig for din store nåde og barmhjertighed, at du har hengivet din søn for vores synders skyld,
og oprejst ham til retfærdighed for os. Vi beder dig, at du vil give os din Helligånd, og gennem ham lede og styre os, bevare os i den sande tro, vogte os for alle synder, og efter dette liv opvække os til det evige liv ved din Søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed. En sand Gud fra evighed og til evighed. Salmisten skriver: Jeg blev stødt ned og var ved at falde, men Herren kommer til hjælp. Herren er min styrke og lovsang. Han blev min frelse. Der lyder jubel og sejrsråb i de retfærdiges telte. Herrens højre hånd bringer sejr. Herrens højre hånd er løfter. Herrens højre hånd bringer sejr. Jeg skal ikke dø, men leve og fortælle om Herrens gerninger. Herren tugtede mig hårdt, men han overgav mig ikke til døden. Amen. Vi synger nu salme 218. Krist stod op af døde. Epistlen skriver apostlen Peter i sit første brev: Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde.
til en uforgængelig og ukrænkelig og visnelig arv, der ligger gemt i himlene til jer, som af Guds magt ved troen bevares til en frelse, der holdes rede til at åbenbares i den sidste tid. Da skal I juble, skønt I nu en kort tid, hvis det skal være, må lide under prøvelser af mange slags, for at jeres tro, der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøves i ild, kan stå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Ham elsker I uden at have set ham. Ham tror I på nu uden at se ham. Men I skal juble med en uudsigelig forklaret glæde, når I kommer frem til troens mål, jeres sjæles frelse. Amen. Lad os bekende vor kristne tro. Vi forsager djævelen og alle hans gerninger og al hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, bedt under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på opstandelse og det evige liv. Amen. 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 Vi synger nu salme 233. Jesus lever, graven brast. Jesus, I am. Open.
Dette hellige evangelium skriver evangelisten Matthæus. Gud være lovet for sit glædelige budskab. Efter sabbaten, da det gryede hen ad den første dag i ugen, kom Maria Magdalena og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskæl, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke, jeg ved, at I søger efter Jesus den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået. Som han har sagt, kom og se stedet, hvor han lå. Og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Amen. Hellige Fader, hellig du også i dit ord. Dit ord er sandhed. Amen. I dag har jeg taget en påskelilje med op på prædikestolen. Det er nu ikke fordi, jeg vil til at give den som blomsterpige. Det har jeg hverken køn, alder eller troskyldighed til. Når jeg står her med en påskelilje, er det selvfølgelig som et symbol på påsken. Jeg er ikke sikker på, at de havde påskeliljer i Jerusalem på Jesu tid, men det havde de i hvert fald på Grundtvigs tid, og han bruger påskeliljen i den salme, som vi skal synge her efter prædiken, påskeblomst, hvad vil du her? Og Grundtvig skriver bondeblomst fra landsbyhave. Nu om stunder står påskeliljer i alle slags haver, også i byernes haver, parker og anlæg. Men dengang Grundtvig skrev salmen, regnede man påskeliljen her for noget bundsk, både i bogstavelig, men også i overført betydning. En simpel blomst for simple folk, og når folk fra landet kom ind til København, kunne de smarte byboere finde på at omtale dem som påskeliljer. Det var ikke ligefrem noget kompliment. Det er en ros at blive omtalt som en rose. Det er kedeligt at blive kaldt en træmand. Og engang var det altså nedsættende at blive stemplet som en påskelilje. Påskeliljerne var ikke ligefrem de skarpeste knive i skuffen eller de hurtigste knallerter på målen. Ikke just mode rigtige, med de rigtige meninger. Nu er den måde at bruge ordet på for længst gået ud af den almindelige sprogbrug. Men man kunne godt spørge, om man skal være sådan en slags mental påskelilje i ordets gamle betydning for at tro på opstandelsen. Altså tro på, at Jesus Kristus opstod fra de døde påskemorgen. Ja, det er der selvfølgelig nogen, der vil sige. Men hvis man ikke er en påskelilje, som tror på Jesu Kristi opstandelse fra de døde, hvad er man så? Hvis man tror, at døden altid får det sidste ord over alt og alle. Det må da være selve definitionen på en dødbider. Det er bedre at være en påskelilje, end at være en borgerbuket, for nu at blive i det blomstrende sprog. Men selvfølgelig er påsketroen ikke noget, som udspringer af den almindelige erfaring. De døde plejer at være dødstille, og et menneske kan løbe fra mangt og meget i livet, men aldrig fra sin død. Døden indhenter os, og før den fysiske død når os, er der så meget andet, som kan dø. Kærlighed kan dø,
Venskab kan dø. Tillid kan dø. Drømme kan dø. Ja, livet er en dødelig affære. Jesus selv døde relativt tidligt og på meget brutal vis. Han blev som bekendt korsfæstet som en gemen forbryder. Siden blev Jesus gravlagt i en klippehule, og påskemorgen kom kvinderne for at se til graven. Man kan sige, at de gik en tur på kirkegården. De gik ud til de kæres grave, som vi stadigvæk gør det, for at mindes, men jo ikke lige frem for at finde liv. Det skulle da lige være plantelivet på de velplejede danske kirkegårde. Men kvinderne fik sig ikke alene deres livs, men verdens største overraskelse. For stenen væltes fra, graven åbnes, og graven er tom. Graven skulle ellers være verdens mest flugtsikre fængsel, men Jesus er ikke længere i graven. Kvinderne kan se stedet, hvor Jesus lå, men Jesus ligger ikke længere død. Og når Jesus er opstået, så er alt det, han sagde og også alt det, han sagde og gjorde, også opstået med ham. Der har været mange store mænd og kvinder i fortidens lange løb. Der har været mange, som har udrettet vældige ting og skrevet deres navn med flammeskrift i historiebøgerne. Men de har også det til fælles, at de er døde. Stendøde. De er lige så døde som det mest uanselige og mest ukendte af fortidens mennesker. Men Jesus, han lever. Og lever Jesus ikke, så er kristendommen en død sild, så er kristendommen kun en tom skal, som mennesker kan sætte om deres dødsdømte liv. Enten er Jesus ikke i sin grav, eller så er alt i graven. Det er bare et spørgsmål om tid. Alle os, men også al Jesu tale om godhed, sandhed og kærlighed. Der er det bare noget, vi selv har fundet på. Der er ikke evighed i det. Det er bare dødsmærket ord, korthuse, som vi opfører på usikker grund. Den store russiske forfatter Fjodor Dostojevski er kendt for at sige, at hvis Gud er død, er alting tilladt. Vi kan tilføje, at hvis Jesus er død, så er alting livsforladt. Der er kun udskudt død i alt og alle. Men Jesus Kristus er opstanden. Hans ord står ved magt. Mere magt end døden. Jesus gik ud af graven, og derfor kan Jesus være med os her i dag. I denne tid har coronakrisen ellers lukket meget ned. Lukket meget ned i hele verden og i Danmark. Ja, denne påske er selv kirkerne lukket for offentlige gudstjenester. Men lige så lidt, som Jesus kunne lukkes ind i graven, lige så lidt kan han lukkes ude på noget sted og til nogen tid. Jesus brød dødens karantæne, så kan han bryde alle andre karantæner. Og man skal ikke tage fejl. Jesus er endnu mere smittefarlig end coronavirus. Altså smittefarlig med tro, smittefarlig med håb, smittefarlig med kærlighed. Og Jesus er lige så dødsens farlig for selvretfærdigheden, som han er trøstende for hjertet. Der var engang en gammel biskop, eller patriark. Han levede helt tilbage i det 4. århundrede og virkede i Konstantinopel, det nuværende Istanbul. Han hed Johannes Chrysostomos. Det betyder gylden mund, fordi han var så veltalende. I en påskeprædiken siger Johannes Chrysostomos om Jesu Kristi grav. Tilgivelse vælder ud af graven. Bemærk det ord. Tilgivelse vælder ud af graven. Tilgivelse vælder ud af Jesu Kristi grav,
for Jesus Kristus er vores tilgivelse, og når han er opstået og ikke ligger sten død eller er blevet til støv og aske, så er tilgivelsen også sprællevende. Tilgivelsen vælder ud af graven, og tilgivelse betyder frifindelse og frigivelse. Frifindelse for Guds domstol og frigivelse fra vores ejendom, fra de andres domme og fra dødens herredømme. Tilgivelse vælger ud af graven, og frihed vælger ud af graven. Det er vældigt, og det er påske. Vi lever i aflysningernes tid. Her i 2020 er de olympiske lege aflyst. Europamesterskaberne i fodbold er aflyst. Folkemødet på Bornholm er aflyst. Roskilde Festivalen er aflyst. Og ikke at forglemme er årets sogneudflugt og sommerfesten i Brandstrup også aflyst. Det er alt sammen virkelig ærgerligt og kedeligt. Men der er én ting, som ikke er aflyst, som intet menneske og ingen coronavirus kan aflyse, det er det kristne opstandelseshåb. Opstandelsen er ikke aflyst. Den lyser over alle grave, og den vil lyse ind i alle sjæle, og der er ingen lyseslukker, som skal få held til at puste det ud. Jeg holder meget af en lille påskehistorie fra den gang, der var noget, som hed Sovjetunionen, og det kommunistiske regime førte en målrettet kampagne, og ofte en brutal kampagne, for at udrydde al religion, særlig kristendommen, som fyldte mest i Rusland. Kommissæren for folkeoplysning og undervisning holdt et foredrag i Moskva om den forældede gudstro, som nu var overvundet og ganske modbevist. Efter talen var der lejlighed til diskussion, men ingen måtte tale mere end 5 minutter. Der meldte der sig en ung præst. Kommissæren så nedladende på ham og sagde, jeg minder dem om, at de ikke må tale i mere end 5 minutter. Præsten svarede, jeg skal gøre det ganske kort. Præsten gik op på talerstolen og sagde ud over den store forsamling, brødre og søstre, Kristus er opstanden. Og forsamlingen svarede, ja, han er sandelig opstanden. Præsten tilføjede, jeg har ikke mere at sige. Han forlod talerstolen, og mødet blev straks hævet. Præsten havde ikke mere at sige, for han havde sagt det afgørende, og Kristus lever, mens det kommunistiske Sovjetunionen er død og borte. Skal man være en påskelilje for at tro det samme som den unge præst? For at tro på Jesu Kristi opstandelse fra de døde? Nej. Man skal bare være som enhver plante og strække sig mod lyset frem for at leve i skyggen. Det er mørkt og trist, og man visner, hvis man ikke kommer ud i lyset. Jesus Kristus er opstanden. Så kan vi stå op af alle de grave, vi selv har gravet. Så kan vi stå op af mismod, stå op af trøstesløshed, stå op af fortvivlelse, stå op af selvoptagethed, og en dag skal vi stå op af vores kastede grave. Påskemorgen var graven tom, og derfor er vores liv ikke tomt. Påskemorgen blev stenen væltet fra, og dermed blev der åbnet for et håb større end verden og længere end livet. Man kan virkelig ikke holde en opstanden frelser nede. Hvorfor skulle vi så hænge med hovedet? Glædelig påske. Ære være Faderen og Sønnen og Helligånden, som det var i begyndelsen, således også nu og altid og i al evighed. Amen. Trøst og styrk du vor Gud. Alle dem, som er syge og sorgfulde, enten de er fjern eller nær. Vær med din nåde hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og står os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevare din hellige almindelige kirke også i den. Velsign og bevare dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden
må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Hold din beskærmende hånd over vort folk og fædreland og alt dets øvrighed. Og i denne tid beder vi dig særligt om at bevare os fra coronavirusens svøbe. Vi beder dig for de syge, skænk dem lindring og helbredelse. Vi beder dig for alle de hverdagens helte, som arbejder på sygehuse, i fødevarebutikker, alle steder, som er åbne og som hjælper mennesker og får vores samfund til at hænge sammen. Vær hos dem, styrk dem, giv dem kraft og frimodighed. Vi beder dig om, at du vil være hos regering og folketing. Giv dem sund dømmekraft i en tid fuld af dilemmaer. Og giv hver eneste dansk borger solidaritet og samfundssind til at gå igennem det her med værdighed og ære. Og lad det ske, at coronavirusen nedkæmpes. Lad det ske, at samfundet åbner igen. Lad hverdagen vende tilbage, og lad dine gamle og også nye kirker åbnes igen for gudstjenester med en levende og forhåbentlig talrig menighed. Og vi beder dig også om at velsigne og bevare dronning Margrethe, kronprins Frederik, kronprinsesse Mary og hele det kongelige hus. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse og efter et kristligt liv den evige salighed. Amen. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit rige og magten og æren i evighed. Amen. Så skal jeg meddele, at vi ikke er ganske sikre på, hvornår der igen bliver offentlige gudstjenester i vores pastorat, men der er der et begrundet håb om, at det sker efter den 10. maj, den tid, den store glæde. Jeg kan dog sige, at jeg holder ferie til og med den 25. april, og jeg begynder på det anden påskedag, så der bliver ikke lagt mere ud fra mig i den periode. Jeg henviser til gudstjenester på nettet og gode prædikesamlinger, der er heldigvis nok at tage af. Og så skal jeg også sige, at vi som sædvanligt her i vores pastorat samler ind til selskabet til støtte for Pakistans Kirke. Det gør vi for at hjælpe vores betrængte brødre og søstre i Pakistan, hvor de udgør, kan man roligt sige, en lille kristendråbe, i et stort og ofte stormfuldt muslimsk hav. Og i den her tid med coronavirus er de ekstra presset. De må opleve som dem, der er nederst i samfundshierarkiet, at det er dem, der får den mindste hjælp og ofte bliver tilsidesat. Derfor har jeg en appel om, at man tænker på dem og hjælper dem. Og jeg har sådan en lille opfordring her, hvor man kan se, hvordan man kan støtte selskabet til støtte for Pakistans Kirke, og altså dermed støtte Pakistans kristne. Der er et SIV-nummer, der forhåbentlig kan ses tydeligt her. Og som sagt, Gud elsker en glad giver, men vi tager også gerne imod bidrag fra de sure. Det kan slet ikke mærkes i Pakistan. Jeg håber, I vil tænke på det. Det var meddelelserne. Lad os med apostlen tilønske hinanden, vor Herre, Jesu Kristi nåde, og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen. Vi synger nu salme 236, Påskeblomst, hvad vil du her? Thank you.
Lad os alle bede. Herre vor Gud, himmelske Fader, vi takker dig, fordi du af din store nåde og barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Og vi beder dig, hjælp os ved din Helligånd, at vi må kende kraften i hans opstandelse og fællesskabet med ham i hans lidelser, og få noget til at vandre i det nye levnet, og således nå frem til de saliges opstandelse og den evige glæde hos dig, ved din elskede søn, Jesus Kristus, vor Herre, som med dig lever og regerer i Helligånds enhed, en sand Gud, fra evighed og til evighed. Amen. Herren være med jer. Og Herren være med dig. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.
Vi synger nu salme 408. Nu ringer alle klokker mod sky. Lad os alle bede. Herre, jeg takker dig af hele mit hjerte, fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, ved din Helligånd, for Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte, deraf i troen styrkes, et helligt levende forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen.